Så begynder vi at optage. Så ryger rødretterne. Det er fordi Sara har så mange lus. Sjok. Så godt være, at jeg skulle have en saks. Så. Vi skjuler kameraet. Det går aldrig godt, det her. Den saks, den er sgu dårlig. Ja. Der skal ikke overstå. Der kommer der på falsk lys ind, kan jeg se. Ja. Så. Det var så den ene af dem. Den er 40 cm. Må jeg lige få den? Nej. Der tager vi den næste. Hvorfor dog det? Nej. Det ser det fedt ud. Nej. Sådan der skal det komme på. Hvor er den der flissten? Prøv lige at gå hen og tage telefonen. Ja, det er Thomas. Ja. Er du med? Ja. Okay. Skal du spejre? Nu? Tryk fra. Ja, det kan jeg godt. Jamen, du vil da gerne gå spejre, ikke? Jo. Er hvorfra igen? Jo. Vi får lige ved at klippe Sara alt hendes hår af, fordi hun er lus. Ej. Jo. Alt. Jeg er lige ved at klippe flytningerne. Hvad? Åh, hvad er det for? Det er lidt så hun klippet... ja, nu har hun klippet begge sine... vi har sådan et digitalt kamera på computeren. Så vi optager lige. Du vil lige få hende. Eller far ham. Ja, det får vi. Det er mig. Ja, hej. Hej. Thomas, giv mig lige hårbørsten. Jamen altså, han vil jo gerne, men altså nogle gange så lige pludselig vil han ikke, og så vil han gå til karate og sådan noget, så det vil jeg ikke. Nå, der er spejre med nu her. Ja. 5 minutter, jeg er med at tage 10 minutter. Spejdermøde. Den anden. Almindelig spejre. Ja, på dem, ja. Ja. Kører I, eller skal jeg køre? Ja, det er sagt til. Ja. Skal jeg det? Det må jeg gerne. Godt. Okay. Så kommer jeg lige om snart. Ja, og så henter jeg dem bare derude, ikke? Jo. Ja. Klokken 8. Ja. Det gør jeg bare. Gider du det? Ja. Perfekt. Okay. Ja, det er godt. Ja, hej. Hej. Det er det nye. Det er det nye inde. Det er nok Sara. Ja, fed nok, så det ser da ikke helt galt ud. Nej. Men det skal ikke være sådan her. Det skal være så Helt kort. over det hele. Nu skal vi lige have tørt det ordentligt. Nej, det er Mor er sur. Pisse sur. Sjok. Sådan. Vi kommer igen om 10 minutter. Farvel.